Og hvad så allesammen? Velkommen til den her video. I dag der skal jeg lære et nyt trick. Det her det er serien, jeg lærer. Og i dag der skal jeg lære hvad, Jesper? Du lærer en helskrue herude i. Det har du ikke rigtig brug for. Nej, det har jeg ikke. Du har kørt noget, der minder om en halv. Det var faktisk en halv. Ja. Det har du lært sidste gang. Ja. Barani, som de kalder den. Det er sådan, at jeg har lært ret mange ting allerede nu, og I får lige nogle små klip her, hvor I kan se alle de ting, jeg har lært nu allerede. Ja, Mads! Ja, så nu er det sådan, at vi skal i gang med det, og Jesper han har nogle øvelser til at vise, hvordan... De første steps, det er jo bare, at vi skal køre nogle Baranier. Vi kører 2 stykker. Næste step, det er, når du skruer, Mads. Ja. Så skal du ligge gerne sådan her. Tag begge arme ind. Drej begge arme samme vej, når du skruer. Ja. Så hopper op. Ind. Du kan lige lave en Baranier, hvor du gør det. Og så trækker jeg ind. Ja. Det var ikke så godt. Det var lidt under nakken. Ellers så starter vi med nogle benspring uden salt. Altså det er bare skruespring på benene. Hvor du prøver at komme helt omgang rundt. Altså hvis du kigger den vej der igen. Okay. Prøv at stå sådan her. Ja, det var over. Det var halvanden. Sådan her. Ja. Sådan. Men vi skal jo lige have nogle gange, jeg lige laver det der. Bare lige for at få følelsen af, at jeg laver det ordentligt. Så er vi også snart der, hvor du skal prøve det. Mads, er der klar på en helskrue forsøg nu? Første forsøg. Ja, det var godt. Og jeg får lige vise, hvordan den ser ud. Ja! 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 Hvor er det fedt! Ah, hvor er det fedt, mand! Yes! Sådan, mand! Kan vi ikke lige prøve at finpuste den, og så vise den, når den er færdig ordentligt nu? Jo, I kan se den her. Ja, ja. Så er det sådan, nu er vi færdige, og jeg har lært at lave en helskrue nu. Så den skal vi, få pusset på. Men i hvert fald, så vil jeg sige tak til Tidus igen for at have lært mig noget helt nyt igen. Det kan være, hvis I gerne vil se, måske han skal lære en halvanden skrue eller dobbelt. Så skriv det i kommentarfeltet, så vil jeg træne mig op til at kunne lave den, og så se en video, når det er, vi træner op til den. Der er ikke meget at sige herfra. En tusind tak for, at I så den her video. Like den her video. Gå ind og smid en stor subber til Tidslinjen. Der er ikke meget at sige herfra. En lev vild, guys. Yeah, we got